præsenteres af Oddset. Goddag og velkommen til Heavy Betting. Sommeren den er efterhånden ved at være lagt bag os. Ferien den er i hvert fald definitivt overstået. Og så har vi jo fået en celebrity i studiet her. Hvis I har set fodbold på SBS-kanalerne, så er det jo vores gode ven, Nicolai Baldorf, som er røget ind i det chak og står og rådgiver jer derinde også nu. Tillykke med det. Jo, tak. Sjovt job. Ja, det er fantastisk arbejde. Det er fantastisk arbejde. Det er super fantastisk. Ja. Hvad er det fedeste? Der kunne få lov til at se en masse fodboldkampe ude på stadions. Det har virkelig været en fornøjelse at opleve. Jeg skal til Viborg på søndag. Ja. Det ser rigtig meget frem til. Jeg har hørt rigtig mange positive ting om Viborg stadion. Så det bliver fedt. Det betyder rent redaktionelt for os, udover vi har jo i årevis vidst, at Baldorf har en kompetence. Det betyder, at Baldorf fremadrettet ikke umiddelbart kommer til at arbejde med Superligaen. Men til gengæld har vi så fået en sizzling hot ung mand til at overtage der. Altså en kaptajn, som har lavet skillinger på den lange bane. Ja. Og som rent faktisk er din wingman derude også. Ja, der. Ja. Og rigtig dygtig, rigtig dygtig. Der kan jeg se. Bare kom ind i Heavy Betting, så venter der tv-karriere, og det næste, det er Silver Screen osv. osv. Nå, vi skal i gang. Premier League, den ruller. Første runde, den er overstået, og den første kamp, vi kigger på her efter vores lille sommerferie, det er Sunderland Norwich. Og hvad kan du fortælle os om den kamp? Jamen, jeg kan fortælle jer, at I også regner med et masse frygteligt forsvarsspil, som man fik set i første runde fra begge mandskaber. Det mener du alligevel? Ja, det gør jeg. Altså, der er ingen tvivl om, altså, som jeg også skrev i den der Premier League optag, der var Sunderland, det ser rigtig, rigtig skidt ud for dem. Ja. Deres forsvar, det er jo decideret frygteligt. Altså, Younes Kabul, John O'Shea, Wes Brown, altså, det er nogen, de er færdige. Ja. De mangler faren, de har dårlig timing i deres indgreb, og det er bare ikke særlig godt. Altså, hele vejen rundt i den bagkæde, der sejler det fuldstændig. Norwich oprykker. Man kan godt forvente, at det hold, der får det svært i denne sæson, jeg har dem også medrykker. Ja. Der var ikke rigtig meget i den første runde mod Crystal Palace, der overbeviste mig om, at de kommer til at klare den. Deres offensiv var lidt bedre end forventet, men deres defensiv var som forventet. Så derfor kan man godt forestille sig en ret underholdende kamp i morgen. Så det er altså lavet nogle kasser. Det er det, du heller siger. Og jeg er faktisk ret overrasket over, at det er så højt på det her spil, fordi at når du har så dårligt forsvar, og når det er en kamp, som er rigtig vigtig, så for begge mandskaber, de skal ud og satse på den her. Der er ikke nogen af de to hold, der kan gå ud og tage et kryds, fordi de kommer til at være direkte konkurrenter dernede. Ja. Så hvis den her kamp eventuelt står 1-1, så går jeg, så forventer jeg, at begge hold de går efter sejren. Ja. Og det er alt andet lige med de forsvar, altså, hold, vi har med at gøre. Jeg er også godt lige ved, at Jævnes Advokat siger, det er en meget hård melding i anden runde at sige, at de er tvunget til at gå efter en sejr. Altså Norwich jo godt kunne leve med Norwich. Ja, det kan godt leve med Norwich. Sunderland, det skal selvfølgelig gå 100% efter, fordi der er en konkurrent, som de nok kommer til at ligge med dernede. Correct. Så de skal gå efter det der 100%. Og du har fået dem til odds 2,25 hos både Bet365 og Unibet. Ja, altså det er et dejligt højt odds, så de ligger 10-15 over det resten af markedet, så, så det er helt klart noget, man skal se. Så er vi nede, den er spilbar ned til 2,05-agtigt? Ja, 2,05-2,10, det er helt sikkert, synes jeg i hvert fald, kunne være et rigtig spændende vedmål. Sådan der, TV-stjernen Nicolai Baldorf fik meldt det første bet op her efter, den kommer du til at høre på gang i gang, fik meldt det første bet op her efter sommerferien, altså at vi kommer til at se en overkamp over 2,5 mål i kampen Sunderland Norwich. Banken hos Unibet og Bet365 til 2,25. Tak for opmærksomheden. Programmet præsenteres af Oddset.